Ja, tak for lån. Hey, det er begge toerne, der er startet med at skyde. 3, 2, 1, minikker. Hjalte, lad være med det der, når det starter. Så er vi jo sgu da vundet den kamp, gutter. Så er Janus. Så er det Johnny. Janus laver et eller andet sygt. Det kunne jo også være, at I skulle prøve at øve jer i stedet for. Alvor. Sådan, Michel. Nå. 2. Jeg går ikke score. Nej, så godt. Mikkel! Ja, Mikkel! Kan du godt lide det samme? Du kan bare se, du sparker bare bag. Du sparker bare bag. Nybo! Du sparker bag efter mig. Nybo! Jeg føler, jeg skal prøve det. Bare husk, hvis I så brænder i straffen i en seriøs kamp, så kunne det bare lige huske, at næste gang I så spiller en rigtig kamp, hvor det gælder i brænder, så kunne det være, fordi I ikke har øvet det. Så er det Heiner-drengen. Eller jeg er efter Heiner. Hey drenge, prøv lige at bakke lidt. Hey! Mere endnu, dreng. Hjalte, bakke. Gør det, men du har hele banen. Hvor heldig, dreng. Nej, jeg skruer. Ja, jeg begynder mig. Nej, det er godt. Det er lavt nu. Eller her. Jeg er nervøs. Og så der ligger. Hallo, det går det bare det. Drenge, koncentrer jer nu. Lige længere tilbage. Rasmus, op bakken. Du vil ikke have noget med på, så? Jeg har bakkeniveau. Hallo, prøv at... Du skal sparke bagefter, Mette. Nej, jeg sagde ikke. Ja, det så du godt. Thomas Tøjen. Du skriver over. Det optager jeg på. Gud, slap af. Hjaltes første mål. Jeg har ikke ret lige til straffe. Jeg brændte en gang, og det var, hvor jeg skulle prøve at lave noget sjovt. Så er det med strømpen, var det hele. Så er det Alvaro! Han var islanderen! Ja, så er det islanderen. Han laver helt. Nej, drenge. Gå nu tilbage, drenge. Hjalte, I skal bakke. I skal bakke. Kommentarer med. Ja, så kan jeg lige tage kameraet af bagefter. Skal jeg bare tage det af nu? Skal jeg bare tage det af nu? Er det venstre, Nico? Det er dig bagefter. Thomas Tøjen. Han sparker. Og så er det lige til. Så er det færdig! Nico, få de bukser på. Hold da kæft, Børne, var. Nej! Nej! Bare skyd. Er I færdige? Nå, så er det færdigt. I er færdige. Start på kampen.
Så kan du bare gå rundt og spørge. Du skal ikke trykke på dem. Bare. Den optager nu. Ikke også? Optager. Magnus kommer på YouTube. Så optager.